Vi står lige midt i en herlig, nyanlagt unikahave. Og det er en unikahave, fordi den er blevet planlagt lige præcis efter den her families behov. Når man har en grundig dialog om, hvad det egentlig er, man vil med sin have, så ender man også med at kan få noget, ingen andre har. Vi har blomster, vi har loungeområde, og vi har halvdelen af haven er blevet til et træningsområde, til styrketræning. Vi har fået shinet drivhus op, bevaret nogle frugttræer, fået lavet en skøn oase. Der er ikke nogen have, der ligner den her. Og det er fordi, at vi har tilpasset den lige præcis den her families behov. Du kan også få en have, der passer lige præcis til dine behov. Prøv at kigge ind på vores hjemmeside, unikahaver.dk, og lad dig inspirere. Så kommer vi og laver en have til dig.